Er du blevet mobbet på internettet? Nej, jo, af Baturen. Hvad stod der? Alexander, kom lige her. Alexander, han var også med til det, og ham her, den stakkel, som startede i vores klasse, han skrev om, at vi har hår på pikken, og han drillede os bare. Og han skrev, at vi ville slå med køller, og det passede ikke. Vi har ikke engang dræbt ham endnu, mand. Endnu. Så det er ikke så sjovt. Det er ikke så sjovt. Det er virkelig irriterende. Er du blevet mobbet i skolen? Nej, ikke sådan decideret. Er du blevet mobbet på Instagram, Snapchat eller Facebook? Ja. Også på Snapchat? Nej, ikke på Snapchat. Instagram? Ja. Var det det der med Baturen? Ja, det var det. Er du blevet mobbet? Prøver du selv at mobbe? Nej. Jeg ved, hvor irriterende det er, så det gør jeg ikke. Så er de bare spørgsmål.